Altså, direkte ud fra Skalborg af. Lether Strip skal til at spille sit nummer nu. Hold fast, her kommer han. Jeg har ikke rigtig hørt noget til dig her i Aalborg, men jeg ved, at i Tyskland, der sælger du masser af blade. Hvordan kan det være? Det ved jeg ikke. De kan lide aggressiviteten dernede, ja. Åbenbart. Hvorfor skal det være så aggressivt, det her? Det er fedt. Det er sveden, det er energien i det, der er så fedt, ikke? Mm. Jeg synes, din stemme, den lød lidt mærkelig her, da man hørte... Den er simpelthen bare overstyret. Ja. Altså, hvordan laver du til sådan noget musik her? Fordi han laver det. Som alle andre folk laver alle mulige musik. Jamen altså, det er jo ikke noget orkester, der spiller. Det kan man jo tydeligt høre. Nej, det er det ikke. Nej, det er lavet i computerstyret studie. Ja. Altså, det er computer, der styrer det hele. Ja.
Og det er dejligt at sidde derhjemme i Skalborg og lave det hele selv, Lether Strip, eller hvad? Ja. Hvad er det for publikum, der nyder din musik, hvis man kan bruge det udtryk? Det er dem, der er til det alternative, simpelthen, ikke? Altså, det er dem, der dyrker og graver i undergrunden. Det er der ikke rigtig noget marked for herhjemme. Du har været nødt til at tage til udlandet for at få en pladekontrakt i hus. Ja, men det er jo simpelthen fordi, at danskere er så konservative. Så. De kan ikke klare den nye stil, eller? Men så, hvad gjorde du så? Du prøvede det danske selskab, og de ville ikke have dig. Hvad så? Så sendte jeg til udlandet, Tyskland. Og så sendte det første brev, jeg skrev, der fik jeg sige ja på det. Altså. Og hvad så? Hvad skete i Tyskland? Der er blevet udgivet en Maxi, som solgte en hel del. Og så kom der en LP lidt senere. Og der er lige, som står og snakker her, udkommet en ny Maxi. Og det var med din første Maxi, den solgte din 10-15.000 eksemplarer, ja, i Tyskland, og var nummer 1 på et diskotek sit liste. Den har været nummer 1, selv i København, og den nummer 1 i et stykke tid. Okay. Hvad skal der så se, Lether Strip, fra nu af? Nu har jeg fundet 2 gutter her, som er interesseret med i at komme med ud og spille, ja, til efteråret. Ja. Og det regner vi med at lave et par kicks herhjemme. Altså, tage stykker lige for, ja, at øve lidt, ikke? Ja. Så få noget frem. Men så ellers så har vi fast aftale til efteråret i Tyskland. Okay. Jeg kan godt tænke mig at vide, Claus, lige det her til allersidst. Hvad synes du om resten af den her musik, der blev spillet her og blev præsenteret her i aften? Jamen, det er fedt. Det er så utroligt. Der er så mange aalborgensiske bands, som er anderledes, ikke? Det er sgu mange, der er. Ja. Det er bare synd, at der er